Må jeg få en enkelt dans? Ja, du må. Jeg hedder Carlo. Jeg har slet ikke forspurgt dig, hvad hedder du? Jeg hedder altså Brigitte. Dansen med Brigitte. Det korte møde, der bliver et møde for livet. Pas på dig selv. Jeg vil ikke af med dig. Det skal være en rar og en hyggelig og en morsom fest. Hører du? Brigitte. Du må ikke være sur. Jeg har det så dejligt, og det er nytårsaften. Det er efterhånden gået op for mig. Lad være, du bliver bare værre af. Jeg er faktisk rigtig sur på. Ja, hør her, Rikis, det er nok det klogeste, ikke at blande sig. Klogest? Det er simpelthen det dummeste, jeg nogensinde har hørt. En varm film om to menneskers glæder og sorger, sejre og nederlag og kærlighed. Men, ja, og især Carlo. Jamen, det er mit barnebarn. Og mit barnebarn, det skal døbes. Det kan jeg love dig for. Det er nu nok noget, vi ikke vil lade dig bestemme. Er det den mand, jeg har giftet mig med? Tror du, jeg har giftet mig med en mandfolk? Blandt alle de handdyr, der kunne være tale om. Altså fået flæbende, klønkende pjok. Så Anne og Richard og Vibeke og Børge og mig, vi sidder ved den her bordende. Og hvis så du vil hjælpe mig med drikkebarn og Vera. Lad nu sidde og høre, hvad jeg siger. Hvis det ikke kan være, så flyt sammen med hende. Så kan du selv se, hvor længe du kan holde det ud. Men du gifter dig ikke med hende. Du er en lykkelig mand, Carlo. Men det har jeg jo altid sagt. Smil med Brigitte. Græd med hende. Bliv gal på hende. Det var så enden på det venskab. Enden på et livslangt venskab. En hverdagsfortælling over Martha Christensens roman med Gita Nørby og Fritz Helmuth som ægteparret i Dansen med Brigitte, instrueret af Kasper Rostrup. Filmen, der handler om dig og mig og alle andre danskere.